Nu skal det handle om at bruge selvbetjeningskasserne her i Netto. Anbring din kurv. Nu har jeg ikke nogen taske med, så jeg tager en pose. Og husk nu lige at få den scannet ind. Bare ned i ruden hernede, og så anbringer man den her. Sådan. Og så er det bare at tage varerne. Mine porer. Og så er det vigtigt, at varen kommer herned, og det er meget vigtigt, at man lægger den på, fordi det er en vægt, som altså registrerer, man der varen ned. Man kan simpelthen ikke tage og scanne den næste vare ind, før man har anbragt den dernede. Så har man citrusvand, ned med den også. Og så kommer der noget, hvor vi lige skal bruge skærmen. Det er nemlig ved frugt og grønt. Se, citronerne har ingen stregkode på. Der går vi ind på skærmen her, under find vare. Vælg fra populære varer, eller søg efter varen alfabetisk. Og så er det bare at trykke på citroner, gør jeg her. Angiv antal. Jeg har to styks, trykker jeg på. Og så trykker jeg enter. Jeg er færdig. Så trykker jeg på skærmen her på afslut og betale. Betal med kontanter eller vælg betalingsform. Og jeg vil gerne have lov til at betale med kontanter. Så trykker jeg på den. Betal med kontanter eller tryk på betal med kort. Jeg vil gerne bruge min 100-kroneseddel. Lidt krøllet, men lad os nu se, om det ikke går alligevel. Ind med den. Og heroppe på skærmen kan jeg se, at jeg skal have bytte penge tilbage. 53 kroner og 75 øre i det her tilfælde. Her kommer min mønter ud. Og under scanneren. Der kom min 50-kroneseddel ud, og min kvittering, den kommer herover. Og som altid, når jeg tager posen og løfter op, så får jeg en sød hilsen med fra den flinke Netto-medarbejder. Tak fordi du handlede i Netto.